Hej og velkommen til aftenshowet. I dag er det den 5. juli, og det vil sige, at det er grundlovsdag. Så derfor har vi sendt en reporter, Ulrik Thielsen, ud til to mennesker med to forskellige holdninger. Jo tak, Ole Markusen. Som sagt, så står jeg her med Juliane Jensen og Lauren Shakar. Og sig mig, Julie, kan du forklare mig, hvad grundloven er? Grundloven er en lov over alle små love. En lov, som alle skal rette sig efter. Den 5. juni 1849 kom grundloven ud, og det vil sige, at vi gik fra enevælde til demokratisk stat. Så det er derfor, vi fejrer dagen. Tak skal du have, Juliane. Vil du så fortælle din mening om grundloven og selve grundlovsdagen? Min mening om grundloven er, at jeg synes, vi er i gang med en revolution. Jeg synes, det efterhånden er på tid at prøve noget nyt, og man har heller ikke den samme bil i 150 år. Ja, det kan jeg godt se, Juliane. Lauren, hvad er din mening om grundloven? Jo, altså jeg synes, Juliane er helt forkert på den. For når man for eksempel har haft en bil i over 150 år, som virker helt fint, hvorfor så ændre den? Så jeg synes, at der er ingen grund til at ændre grundloven, fordi at den virker helt fint, som den er. Ja, det har du også ret i. Hvilke ulemper synes du, der er ved grundloven, siden du vil ændre den? Professor Marlene Wind sagde engang, vi burde helt specifikt se vores naboer mod syd over skuldrene og friske vores gamle grundlov lidt op. Det synes jeg, hun er helt ret i, og vi har brug for at finde lidt med udvikling i verden, og vi kan ikke bare blive ved det samme sted i 400 år. Lauren, hvad synes du så om det? Der er jeg uenig med Juliane. Jeg synes igen, at der ingen ulemper er. Grundloven er sikre fundamentale demokratiske værdier, som ytringsfrihed og ejendomsret. Ja, det synes jeg, I begge to har ret i. Tusind tak for jeres svar. Vi vender nu tilbage til Ole Markusen. Og tak til Ulrik, og vi siger tak for i aften. Jo. Jensen. Jeg rev mit hår af. Jeg synes, vi er i gang med det. Take one. Grundlovsdagen. Rilla, du mumler alt for meget. Kan du så forklare din mening om grundlovsdagen? Og tak for... Mit navn er Bamse, jeg er en bjørn med. Forfra.